morgen. Så er klokken næsten 5:30, og vi er på vej på sommerferie. Vi skal en tur til Grønland nogle dage. Vi skal være afsted 5 dage, og nu skal vi lige ned og hente min mor først, og så skal vi til lufthavnen. Ja, så er vi kommet til lufthavnen, og man må sige, at vi startede i fin stil. Det er pisseøs regner, men det bliver forhåbentlig bedre, når ikke vi får det sne, når vi kommer til Grønland. Og flyvningen bestod jo af to ben. Et fra København til Kangerlussuaq, hvor vi fløj i den her spritnye nærmest Airbus 330. Meget lækkert fly med alt moderne skærme og alting. Og som I kan se på skærmen her, så er sol op og sol ned er bare angivet med sådan et uendeligt tegn, hvilket vil sige, at der er midnat sol. Så ankom vi til Kangerlussuaq, hvor vi havde 4 timers stop, inden vi skiftede til en noget ældre Dash 8 propelflyver. We would like to welcome our new passengers from Kangerlussuaq. Welcome aboard the second and the third outbound booking. Vil du lige sætte? Det er bare. Hvordan må til Rusland og vinder ikke sammen og synes jeg i mange Og selvom anden del af flyvningen jo på mange måder var i et simplere og mere larmende fly, så var det alligevel spændende, fordi vi flyver ikke så højt, og der var god mulighed for at se meget mere, end vi kunne på det første ben. Altså her, som man kan se her, vi letter fra Kangerlussuaq, og man kan se, hvordan lufthavnen jo er noget anderledes end hvad man måske er vant til. Meget med der flyver, det er super hyggeligt, og på vejen ind til Lulisette fik vi rig lejlighed til at kigge på, på isterninger, der lå og flød rundt. Vi havde booket hotelværelser på Hotel Isfjord, og de havde sørget for shuttle transport fra lufthavnen ind til hotellet. Det er ikke en særlig lang tur, men meget spændende, og her fik vi så det første syn på havnen i Lulisette, som der ligger rigtig mange småbåde i. Her er vi så ankommet til hotellet. Jamen, det er en brug, står der. Jeg går lige ud og ser, hvordan han ser ud. Og det er pisse ærgerligt, man falder det der lys ned fra loftet her, så man kan kigge ud. Det er sådan set meget pænt, ikke? Nu er vi herud. Vores lille altan. Og det ser sådan her ud. Sådan der. Det er meget pænt, ikke? Synes jeg godt, man kan være bekendt. Så vi er ankommet til hotellet i Isfjord. Og vi starter lige med, at vi skal ned og spise klokken 6:30. Men nu kan vi lige nå en kop rom og cola på altanen. Så er klokken 7, og det er onsdag morgen. Og vi har sovet fantastisk. Og nu er vi gået ned i restauranten for at få morgenmad. Og det her, det er udsigten. Ja, den er ligesom i går, kan man sige. Men den er ikke blevet dårligere. Og vi er så i første. Og efter vi så havde fået sovet ud og fået os noget morgenmad, tog vi ned på havnen, som man nok kan fornemme her ikke er sådan en voldsom plade af turister, men nok meget mere af erhverv og fiskeri. Og vi havde en aftale om, at vi skulle mødes med Ole, og så skulle vi sejle ud til en lille bygd, hvor han har et lille hotel, og der skulle vi så spise frokost. Så det var en fantastisk tur, og det var vores første møde med alle de her isbjerge, man ligger og sejler rundt imellem. Isbjergene er meget forskellige i både farve og størrelse og form. Og det har efter sigende noget at gøre med, hvor de har ligget i gletsjeren, hvor meget ilt der er i, om de har vendt rundt, mens de har ligget på havet, og alle mulige andre ting. Så det er meget betagende, og man kan bare blive ved med at kigge på dem. Det kræver noget rutine at sejle det her, fordi i sagens natur, så skal man altså holde øjnene åbne, når man sejler imellem alle de her isterninger. De små af dem kan man godt tåle at ramme,
at de større af dem skal man bestemt ikke ramme. På vejen ud til bygden, der mødte vi faktisk nogle af de her sådan, langline fiskere, som sejler de her både, vi jo så så mange af. Vejen ind til bygden kom vi igennem et smallere stræde, og jeg undrede mig i første omgang lidt over, at der var noget, der så meget hvidt ud nede på havbunden. Det var jeg i første omgang ikke rigtig klar over, hvad det var, men Ole kom med forklaringen. Det er hvalskeletter. Det der sker, eller det der er sket, det er, at fangerne, ikke bare grønlændere, men bestemt også hollændere og alt muligt andet, har fanget hvaler og slæbt dem op her. Slagtet dem på land og skåret spæk og så videre af. Og efter sine givet kød til de lokale, og så når man har taget det, man skulle bruge, så har man simpelthen bare dumpet hvalskeletterne ud i havet. Og de ligger nu som sådan nogle hvide skeletter. Ret tydeligt at se, faktisk. Altså, Ole fortalte det ikke ret længe siden, at isen har trukket sig tilbage, og så er isen stået op. Man kan ligesom se, hvor den har været i kanten. Og her ankommer vi så til restaurant-café. Ja, jeg ved så ikke rigtigt. Det der, det er så hundeslæder i forskellige størrelser. Jeg tænker, det deroppe, den er ikke specielt stor, den der. Lige hvad den bliver brugt til, det tør jeg ikke lige sige, men... Nå, og så var der noget, jeg fandt heromme, som jeg lige synes, vi lige skal prøve at se. Lige så jeg kan få kameraet deroppe. Jeg ved ikke, om det bliver en hovedret eller hvad, men det ligger i hvert fald deroppe. Her er vi så i den der bygd, vi tager til. Og der bor 48 mennesker. Og det vi har set, og det kan man også se på video, er, at de lokale måtte være, eller nogen, der bor i nærheden, fisker på langliner. Og så kommer de hertil, og der indleverer de fisken i sådan nogle 5-6 meter både, 6-7 meter både. Og her er et elværk, et vandværk, en fiskeforarbejdningsfabrik og noget lager og et eller andet. Og så en gang på 14. dag, så kommer der en større båd og afhenter produktionen. Og her har vi så nede fra havnen, har jeg lyst til at sige til, nede fra elværket, hunde og Hotel Nordlys, der sidder mor op inde bag vinduet. Og vejret er sådan... Det regner kun moderat. Ej, det regner vel teknisk. Så, super fint. Og her har vi... der står i hvert fald nogle snedskugler. Jeg kunne godt forestille mig, jeg er ikke sikker. Jeg ved sgu ikke, om de er drift med, at de ser rimelig brugt ud, nogle af dem. Men jeg tror godt, det kan snyde lidt. Så måske er de... Måske er de i drift. Måske er det bare nogen, der er affald. Her har vi slædehunden, der holder sommerferie. Det ser sgu meget sød ud. Rygterne går, at det er ikke rigtig kæledyr. Eller man skal i hvert fald nok kende dem. Jeg har hørt fra sædvanligvis på lille kilde, Christian, at man skal nok ikke forsøge at dække alt for meget med dem. De kan godt være sådan en lille smule skarp kanten. Men de ser søde ud. Ja, så er vi en ny vinkel på byen. Hvad? Restauranten derude, hvor der står H8 på, er, ja, det er sådan en restaurant. Og så ligger bådene dernede med det billede nu. Vi kom med ja, den ene af dem, der ligger lige over på den anden side. Og så er der jo bugten med elværk og fiskefabrik og ting og sager over på den anden side. Og vi er lige gået forbi en rimelig seriøs mængde jeg ved ikke, jeg brugte både. De kommer ikke ud at sejle igen, tror jeg på. Jeg tror bare, de bliver slæbt op, og så jeg ved sgu ikke, så virker det som, de ender der. Og her er vi så kommet lidt tættere på både kirkegården, tror jeg næsten, man kan sige. Der ligger Fongsmose. Ikke de mindste, jeg har set. Jeg ved ikke lige, hvad den der er, men generelt er de sådan pænt rundhåndet med, hvor stor motor, der skal på båden. Og de bliver bare brugt helt op. Altså, tjek den der, ikke? Ja.
det er brus, det værktøj, kan man helt klart fornemme. Det ser ikke ud, så er så gæstfri ud. Nej, det gør de nemlig ikke, fordi de siger, du skal ikke komme herover. Du skal ikke komme herover, det er også der bor her. Skud op i dit hus. Ja. Har vi jo til noget lys? Jeg tror, at nok 55% af jollen, det er poka. Det er poka, ja. Men det er også lidt en kampvogn, det er sådan en kraftigt bygget sag. Sådan på, som den her med det udstyr, den har, koster omkring 600.000. Ja. Men motoren, det er altså en god bid af det også, ikke? Ja. Ja. Efter en lækker og autentisk frokost på Hotel Nordlys, gik turen hjem af, og ja, som vi kan fornemme, så er det jo sådan en åben båd med lidt præsending foran, men det gik. Vi havde forberedt os med termokedeldragter, og både mor og Lidia og jeg selv havde ingen problemer med varme, men man skal afgjort have tøj på, når man er ude på sådan nogle ture der. Fra vores værelser havde vi et udmærket udsyn over bugten, og jeg brugte lejligheden til at optage timelapse, eller faktisk et par stykker. Her er den første, som er taget over, jeg tror, 15 timer i sådan snusket vejr, men det giver et meget godt indtryk af, hvad der foregår. Så er det ved at være tid til, at vi skal op og se gletsjer. Hvis du skal sidde ikke ved siden af vejen. Nej, så kommer vi. Ja, det er det. Ja. Vi er så kommet ombord på en aluminiumsbåd, og vi skal op og se på gletsjer. Og der er noget ruller i tøder. Hej. Og den ser fint ud, og der er dejligt varmt, og dejligt nemt. Nå, så er I kommet med alligevel? Ja, ja. Okay. Der er en 10 kæle, ikke? Hvad med skipper? Hvad hedder skipper? Jeg hedder Minik. På anden dagen i Lulisæt skulle vi op og se en isbræ og en gletsjer. Og vi var blevet booket ind på en båd, hvor vi mødte nogle supersøde mennesker i øvrigt. Lukket aluminiumsbåd med varme på, så det var meget komfortabelt. Og vi sejlede noget lignende et par timer hver vej, og undervejs så vi nogle hvaler, som man kan se her. Når den laver det der. Ja, så er vi så på vej op mod isbræen, hvor vi har sejlet en time. Og man kan godt fornemme, at vi nærmer os isbræen nu, for der er sådan rimelig mange isterninger i vandet nu. Vi har egentlig sejlet i åbent vand de første timer, men nu ser det sådan her ud. Jamen, det er jo fuldkommen fantastisk. Altså, det er jo... En af de andre gæster på båden havde medbragt en drone og tog noget fantastisk video, både rundt i fjorden og op mod bræen og også båden. Så vi lavede en aftale om at bytte noget af det video, som jeg havde taget, med noget af det video, som han havde taget, Mateus der. Så her kan I se et lidt sjovt perspektiv på, hvor vi var i fjorden. Vi gjorde ophold i fjorden en god times tid, hvor vi fik serveret frokost og nød udsigten. Som I kan se her, var det fantastisk.
På vejen tilbage fra Isbræen så vi igen hvaler. Og her fik Mateus mulighed for at få dronen i luften og fik taget de her fantastiske billeder, filmet lige hen over hvalerne, mens de kommer til overfladen. Efterhånden, som vi kom længere væk fra isbræen, blev vandet mere åbent. Stadigvæk masser af is i vandet, men vi fik mulighed for at få fart på båden igen. Hele turen til isbræen og tilbage igen varede 6 timer, fra vi forlod i Lillesethavn, så vi var tilbage igen. Efter sejlturen kom vi tilbage til hotellet, og vejret klarede op, og det blev i perioder blå himmel. Jeg fik så mulighed for at lave endnu en timelapse, som gik hen over midnat, hvor I her kan se, hvordan solen, hvor tæt den kommer på horisonten, uden at gå under horisonten, inden den så stiger op igen. Så er det blevet fredag, og vi er kommet til Isfjordscenteret. Det glæder vi os til at se. De åbner om et kvarter. Og det vi kan have herude bag ved os, og det var, havde jeg fået lidt at vide, at man skulle se Hundefjeldet. Måske kan se ude bag ved mig derude. Så står der altså rigtig, rigtig mange hunde. Jeg ved ikke hvor mange, altså hundredvis. Som bare står der for sommeren. De bruger dem jo som, det er jo arbejdshunden, de bruger dem som slædehunden. Om vinteren, og så står de bare der om sommeren, så det var helt fantastisk at se. Så kvarter tid, så åbner vi, så skal vi ind og se Isfjordscenteret, det bliver spændende. Og I kan lige få, at den går lige ud her. Så kan I lige få et kig rundt i området, hvordan det ser ud. Meget lækkert. Lidt jeg går derover. Så er vi kommet ind på Isfjordscenteret, og det er super flot, meget ny bygning, sådan meget kunstnerisk, arkitektonisk. Jeg har også Lydia, der er på virtuel grønlandstur. Jeg skal lige finde ham, ikke? Så er vi på Grønlands Café, Café Inuit. Det er pisse hyggeligt. Så er vi på café, og vi skal have snekrab og stjerneskud på hellefisk. Og stjerneskud på hellefisk, det ser sådan her ud. Det er i hvert fald lidt anderledes. Det er meget kunstnerisk. Og så, hvad hedder det? Det der, det er snekrabbe til mor, og det der, det er til det der. Ja, så jeg ved at være her længe nok til at kunne så nogen beskrive en standardbåd. Og den vi kigger på, det er sådan rimelig meget en standardbåd. Den består af sådan en, de bruger til at fiske fra. Nu det der ikke, så vidt jeg lige kan se, det er ikke en Poke 600. Og der var der mange af. Men standarden er sådan en båd på 6 meter, og så en 300 hestes på. I særlige tilfælde lidt mindre. Og så står der en Honda-generator, som de bruger til at drive ophalerne. Ja, der findes altså også mindre både end Poke 600. Her er så lillebroren jo, det er så en Poke 570, det vil sige 5,70 meter. Og så også noget mindre motor. Den er kun, jeg tror, 225 heste, og så selvfølgelig en Honda-generator. Vi kan lige kigge på den herovre. 225 heste på en 5,70 meter båd, ikke? Ja, her er så et eksempel på noget, som jeg ved faktisk ikke, hvordan fanden de gør det i virkeligheden. Men altså, hvis vi kigger på den der, som har været en
kajnesalade, ikke? En eller anden jolle med et lille kabine på, der er bygget på. Så hvis vi kigger på motoren der, så er det sådan ret, for det første er propellen selvfølgelig tæsket halvt ihjel. Men det lykkedes dem ret meget at få smadret motorhætterne der, kavlingen der. Det ser man ret meget rundt omkring i havnen. At det simpelthen har fuldstændig ødelagt hætten. Og så popnitter man bare. Løsningen er, at man popnitter noget plade på, og så er sådan fint igen. Det er den, den der er så ikke blevet repareret. Men at prøve at se kavitationspladen og sådan noget. Altså tingene bliver sgu brugt. Det må man sige. Og her har vi så et nærkig på en af de der typiske både der. Og jeg så faktisk ikke til gist på, om de er det der en Poker 600. Men det er sådan en åben jolle. Og det glæder jeg selvfølgelig mig at se, at den er udstyret korrekt med Garmin. Der kunne godt have siddet noget, der var lidt større, tror jeg, men det er stadigvæk okay. Og så, så er der selvfølgelig en træ med hestespag på, som er sådan standarden. Og der kan vi også se i øvrigt nu, den her, der er ikke hul igennem endnu. Men det lykkedes mig altså at tæve det der motor og noget bagpå. Ja, og nu er vi så på, nu er vi ude at sejle med Ole, og nu kan vi faktisk se vores hotel. Der ligger deroppe lige midt i billedet. Ja, der står det er det, vi bor på, og efter det, ja, op på, på den øverste etage med altan ud over. Meget, meget lækkert, ikke? Så det giver en meget god fornemmelse af, hvordan det ser ud også. Meget sjovt at se det herfra. Hvad så isterninger? Og ja, sådan her ser båden ud. Serverer Ole Whisky on the Rocks. Tak. Og det, der hører med her, det er, at det er indlandsis, der ligger dernede, som vi lige har fisket op, og så lige dryppet lidt af. Mange med tak. Salt og sådan noget. Og så, ja, det er Whisky on the Rocks. Ja, hvad er det for noget sprut, det der? Det er whisky. Åh, Chivas. Nå. Den er ikke blyfri, så du, men det er godt, du ikke skal køre. Tak. Nå, det var. Nå, men nu har vi så fået Ole har serveret Chivas og Gal i indgangskrus med indlandsis. Og det er nok noget nær den bedste whisky, jeg nogensinde har fået i hvert fald. Det er muligvis noget med omgivelserne at gøre også. Det kan godt have spillet lidt ind. Og så har vi lige fanget lidt is hjem til hotellet, så vi kan få en godnatdrink. Du. I love you, baby. Sætpæren er forbi. Vi skal hjem. Sim, jeg kan jo ikke tage alvorligt på hende. Så er vi på vej fra Ilulissat ude ved lufthavnen på vej over til flyveren. Og det ser sådan her ud. Det er sikkert sagt, det er jo. Var jo og vi hele Oslo skærmen af. Ja, ja. Og jeg talte bare, der var to flyver tilbage, så den ene måtte næsten være vores. Så, vi kommer simpelthen lige som rosinen i pølsen. Her er vi så på vej ud af Ilulissat, og det jeg bemærkede var, at sådan i modsætning til hvordan vi havde været lettet fra Kangerlussuaq, så blev vi holdende med bremset op, og motorerne fik fuld gas, virkede det som, før bremserne blev sluppet, og jeg går ud fra, at det hænger sammen med den relativt korte startbane. Men her kan I se lufthavnen, den smule der er, hvordan den ser ud. Og hvordan vi letter lige ved siden af havet, kan man sige, og får et sidste kig ud over bugten ved Ilulissat. Er det ikke rigtig højt? Ja, det er det. Hold da ved. Nej.
Hej. Hej. Og som man måske kan fornemme her, så endte vejret jo med at blive ganske fortrinligt med stort set blå himmel. Så vi fik en fantastisk flyvetur hjem med mulighed for at se både Grønland og Island. Og ankommer så her tilbage over gode gamle Øresund, hvor vi kan se Øresundsbroen, og dermed er vi ved at være hjemme. Så er vi kommet tilbage til Københavns Lufthavn, og jeg kan gøre status på turen. Vi har været afsted 5 dage, og de 2 af dagene har jo sådan i princippet bare været fulde rejsedage. Og så har vi haft 3 fulde dage i Lulsat, og alt er gået fuldstændig perfekt. Vi har været ude og se valer og sæler og isbjerg og alting. Så nu er der kun tilbage lige at køre mod hjem, og så er den ferie overstået.